Hej, i dag skal vi til prøve at lave nogle drinks, så dem ikke brækker sig. Det er så vejen her. Skal vi kigge ned og kigge igen? Er du klar? Halløj? Jeg er så kendt for at lave drinks, som faktisk ikke brækker sig af. Så i dag så har jeg fundet andet. Her har vi noget almindelig morgenjuice. Tada! Lidt for gammelt, men det smager ganske udmærket. Og så har vi den her. Et eller andet fra Per, som mor skal ikke noget, jeg har stjålet. Det er sikkert også 15 år for gammelt. Ja, lad os bare. Jeg starter med at hælde op i glasset. Nej, jeg skal få det op. Okay. Man skal også lige have sugerør, fordi så bliver drinksen meget stærkere. Prøv at stikke mig op i næsen. Skal du ikke prøve? Sådan er det lidt mere spicy. Okay. Kan du lige åbne den her? Okay, vi hælder lidt op igen, så blander vi, okay? Ja, kan du se her? Vi skal lige se, om man kan se. Det skal være sådan, det skal være sådan, at nogle drinkfald ikke brækker sig af. Er det ikke sådan her? Jo. Og så sådan her. Det dufter også. Men så skal I sige, det er ikke noget, I skal prøve hjemme. Det dufter jo ganske dårligt. Ganske dårligt. Men skinnet begraver. Det er ikke som jeg siger med Karoline. Det gør man ganske. Ja. Det er så meget. Okay. Ja, det er ikke. Så drømmer man rundt. Så tager man godt dog. Så tager man det væk, for det er forfærdeligt. Så gør det så rigtig dyrt. Jeg skal lige over det her lidt. Ja, skål nu for helvede. Okay, dag. Okay, og så siger man så 1, 2, 3 ned. Skal vi lige ned eller hvad? Skal vi bare lige smage på det? Ej, det smager faktisk godt. Det smager rigtig godt.